HN er jo en meget gammel virksomhed på 137 år, som jo er en produktionsvirksomhed, som primært laver produkter til og sælger produkter til byggemarkedet i Skandinavien. PN er ejet af en fond, som hjælper og har et stort socialt ansvar og vil gerne yde bistand i et lokalområde. Og derfor så er det rigtig vigtigt for os, at vi kan føre ud i livet, at vi også tager socialt ansvar som virksomhed. Jeg hedder Aysam. Jeg kommer fra Syrien. Jeg kommer til Danmark, fordi jeg har krig i min land. De hjælper for mig i jobcenter i kommunen. I Frihedskamp. Jeg kommer i SS arbejde. Først jeg begyndte praktik, 2 måneder cirka, og bagefter jeg fik job i gymnasium i Brønderslev og PN i fabrik i Brønderslev. Aysam er en god kollega, der altid giver et kram, når han kommer på arbejde eller et håndslag. Og vi smiler og snakker om mange forskellige ting. Han er altid glad. Og har lyst til at lære noget nyt. Hvis han har nogle problemer nede, så kommer han op og har billede med på telefonen, så vi kan snakke om, hvad han kan gøre ved det problem, han har fået. Vi er jo rigtig glade for det samarbejde, vi har med ISS, og vi derigennem kan være med til at løfte det sociale ansvar, vi har som samfund i forhold til de folk, der kommer til Danmark. Og Aysam, som vi så har her, i kraft af, at ISS har ham ansat til at udføre de funktioner, der skal laves her hos PN. Jamen, han er en rigtig god fyr. Han er nem at tale med, og han lærer sig integrere. Og det vil sige, at han bliver ret hurtigt en del af virksomheden og er en del af de ansatte, der er. For vi betragter ham jo lidt som en af vores ansatte, selvom han trods alt er ansat hos ISS. Det betyder mig, at jeg har arbejdet og tjener min egen penge. Fordi det jeg synes, det er godt for mig. Vi tjener de samme penge. Jeg tjener 10.000 for eksempel i kontanthjælp. Og vi også jeg arbejder, jeg tjener samme penge. Det er ikke forskellige penge. Det er forskellige, hvordan jeg synes. Hvordan du føler, hvordan du på den måde. Og jeg meget glad, fordi jeg arbejder. Det er jo dejligt at kan hjælpe en, som man kan se, der gerne vil leve under vores kultur. Og jeg er glad for, at han er kommet herop og har fået det godt. Og ikke bare forventer, at alting kommer ind ad døren. Men gerne selv vil gøre et stykke arbejde for at blive integreret med familie og det hele. Jeg viser, at de flytninger, de vil gerne have arbejde. Hvis du arbejder i dansk respekt på dig, fordi du arbejder. Jamen, jeg synes jo, at det er rigtig flot, at ISS har påtaget sig det her ansvar, som det jo er for os alle sammen, at være en del af at integrere de fremmede, der kommer til vores land. Jo hurtigere de bliver integreret, og jo nemmere de kommer ind i vores samfund, jo hurtigere vil det også være en positiv effekt for os som land.